Min identitet ligger ikke fast. Der er ikke noget ramme, der er ikke noget fast i det, jeg føler, jeg er i dag. Det er jeg ikke i morgen. Jeg kan føle, jeg er ultra dansk, og så kan jeg føle mig ultra somalisk dagen efter. Og det må jeg også acceptere, at de også er identitet, at kunne tilegne sig de forskellige identiteter hele tiden, og føles, at den er lige så god som den anden, hvor man ikke behøver at vælge. Jamen, jeg hedder Mohammed Ali, og jeg kommer fra Somalia. Somalski dulce. Nej. Jo. Jeg er 29, jeg bliver 30 i år. One big man. Jeg læser uddannelsesvidenskab på Aarhus Universitet, hvor jeg er i gang med mit andet år. Og så arbejder jeg ved siden af som tolk for Københavns Kommune, men hvor jeg har mest det at gøre med børne- og unge enheden. Og så laver jeg masser af forskellige projekter ved siden af, sådan masser af forskellige kreative projekter, hvor jeg kan komme til. So Like the sand. Altså jeg var en af de somalier, for vi somalier kom jo til Danmark, eller til Vesten i det hele taget i 90'erne. Og jeg var en af dem, der kom i midten, faktisk for at være lidt præcis, kom jeg til i 95. Kom jeg til Danmark i familiesamføring. Og så har jeg været forbi alt det, man går igennem, hvilket vil sige flygtningelejre, hvilket vil sige modtagelklasser, skal til at lære det danske sprog. Og så var det lige præcis, at dengang så endte vi i Gentofte Kommune, som dengang faktisk betalte andre kommuner til at tage imod deres indvandrere. Så Gentofte Kommune ville ikke have os inde i kommunen, så vi boede de første 3 måneder, der boede vi på et hotel i København. Og så fandt det København eller Gentofte ud af, at det var billigere at have os inde i kommunen, end ude for kommunen. Sådan kom vi ind i Gentofte Kommune. Altså, jeg kan godt lide mit liv i Danmark. Jeg har dejlige venner. Jeg er godt nok ikke i mit eget hjemland. Jeg er ikke i Somalia blandt min familie eller noget. Men jeg tror eller ved, at jeg på et eller andet måde har formodet, at det skaber mig et liv, hvilket vil sige en ny identitet, hvad det vil sige at være en unge indvandrer, der er flytning. Skulle til at gå i en skole og arbejde, ved at være akademiker, alhamdulillah. Så jo. والله den står ikke bare en fakta. Det er rigtigt. Nej, jeg føler mig ikke nogen somalier som sådan. Fordi jeg har boet i Danmark efter 10 år, så tænkte jeg, der var alle mine venner og sådan noget, da det var færdigt med gymnasiet, jamen så var det meget normalt, at i Nordsjælland, jamen så tager ungerne ud og rejser rundt i backpack i Asien eller i Latinamerika. Og den sommer, der besluttede jeg mig for, jamen jeg vil tage til Somalia, og jeg tog tilbage til Somalia. Og der finder man ud af både, at hvor meget man er somali, men også hvor meget man ikke er somali. Og det er faktisk lidt svært at forklare, men når man har været væk i så lang tid, jamen så har ens holdning, ens syn om, hvad det vil sige at være individ, hvad det vil sige at være menneske, hvad det vil sige at være nationaliste eller ikke nationaliste, ændrer sig i løbet af tiden, man tilegner sig nogle andre værdier, end hvis jeg ville have gjort det, hvis jeg boede i Somalia. Hvis jeg boede i Somalia, det ved jeg godt, jeg ville ikke have været tæt på 30 år og have været single. Så havde jeg haft kone og masse børn i dag. Men i Danmark er jeg single, fordi jeg vil gerne have et job, fordi jeg vil gerne have et arbejde, fordi jeg vil gerne realisere mig selv, som man nu gør i Vesten. Så jo, jeg føler mig nogle gange somali, men nogle gange føler jeg mig også dansk. Men samfundet gør også meget for at fortælle mig, at jeg ikke er dansk. Jeg sidder taget i betragtning af, hvis man kigger på det danske politiske klima i Danmark, hvis man kigger på medierne, hvis man kigger i det danske tv-serier eller noget. Altså det ved jeg godt, jeg kan ikke se. Der er ikke noget, der ligner mig selv. Så hvis jeg skal finde forbillede, så bliver det i hvert fald ikke her i Danmark, så bliver det et andet sted. Og jeg synes, at her i Danmark, der har vi altså alt for få somalianer, der er aktive, der er med i mediebilledet, der er med i der, hvor der bliver diskuteret, hvor der bliver truffet beslutninger. Så jeg synes, at jeg gør nok, bare ved at være mig selv, og bare ved at vise de unge somalianer, jamen altså man kan godt blive til noget at være somalianer i Danmark. Det billeder mangler. Men der er der også en god akademisk forklaring på, hvis man går lidt tilbage, og der er der jo netop det der med, at der er somalianerne, der kom her i 90'erne. Nogle af dem havde hverken uddannelse eller noget som helst, eller måske havde det meget lidt.
Så det var meget svært, hvad de kunne gøre, men jeg synes, at den generation, jeg tilhører, vil kunne gøre anderledes, og om 5 år, jamen så er somalienerne på en helt anden måde, et helt andet sted end det er i dag, fordi jeg kan se, hvor mange unge der er på videregående uddannelse, og det kan man ud på den anden side med en bachelorgrad. Min identitet er mange ting. Altså man kan jo sige, at min identitet er, at jeg er en ung somaliener, min identitet er, at jeg er ung indvandrer i Danmark, min identitet er, at jeg er en somalien muslimsk fyr i Vesten. Altså der er mange ting, jeg er. Og det er det, man skal finde ud af, især i hvert fald, og det er det, jeg er i gang med. Jeg selv tror, at jeg er en dannelsesrejse, hvor man netop skal finde ud af, jamen, hvad er jeg? Og hvis jeg skal til at sige, at jeg er en ung muslimer, jamen, der ved jeg godt, at der er 1000 andre, der udlægger muslim på tusindvis af forskelligt. Jamen, hvilken er jeg? Man kan være somaliener på 1000 måder. Jeg bliver stoppet på gaden nogle gange, nogle somaliener spørger mig, er du somaliener alene på grund af mit hår? Fordi de er ikke vant til at se en somaliske unge med så langt hår. Og jeg tror, det er en af grunden til, hvorfor jeg har det, bare for at pisse noget af, fordi det er også min identitet, at tage afstand fra det, som folk siger, ikke er somali, og gøre det til min. Nothing at all. No Yeah. chocolate, Du no så our Like the sand. Somali / dansk, så skal jeg til at redegøre for, hvilken en jeg er mest i, fordi folk vil sige, jamen hvis jeg putter dansk i faste, så er jeg mest i dansk, hvis jeg putter somali i faste, jamen så er jeg mest i somali. Og så den diskussion gider jeg slet ikke, så er det meget bedre at sige det, jamen jeg er verdensborger, jeg er født i Somalia, opvokset i Danmark, og det kan godt være den dag jeg får min bachelorgrad, at jeg pakker min taske, flytter til Indien og arbejder der, dør i Somalia, who knows. Så det er det, jeg er verdensborger. Jeg er netop en, der går meget op i kultur, og jeg synes kultur er, hvad vi er. Kultur er, hvad vi har været, og folket har været kultur, og har haft kultur, som før vi overhovedet har haft religion eller islam eller noget som helst. Så det er meget sådan en tricky diskussion, og jeg diskuterer med rigtig mange somaliener, der synes, at vi er mere vores religion. Men det vil jeg sige 100% i det folk ved ikke, hvad det snakker om. Fordi hvis du kigger på de somaliske sprog, hvis du kigger på de somaliske folke, vores tøj, måden vi irriterer os, det ting vi spiser, det har intet med religion at gøre, men har meget at gøre med kulturen. Og hvornår er man en somali? Jamen for fleste somaliener, så er du somali den dag, du kan tale somali. Det kultur, det har intet med religionen at gøre. Så jeg går selv meget op i kultur, jeg elsker kultur, alt det jeg laver. Forskellige arrangementer har også skiftet karakter fra at være politiske arrangementer til at begynde at være kulturelle arrangementer. Fordi jeg vil også indse, at det er der, man finder sin identitet, eller man skal finde, i stedet for at finde det i noget politik. Altså ens identitet ligger i sin kultur. Så jo, kultur betyder meget.